Det danske samfund under besættelsen. Hvordan var danskernes dagligdag? Under besættelsen skulle alle danskere have mørklægningsgardiner eller have slukket lyset. Modstandsfolkene lavede forbudte blade og delte dem ud til folk. Børn deltog også i det farlige arbejde. I 1940 til 1941 begyndte frygten for arbejdsløsheden at vokse i Danmark. Grunden til, at den voksede arbejdsløshed var, at de andre virksomheder ikke kunne skaffe materialer fra udlandet. De oplevede også hele tiden bombeangreb. Frygt var selvfølgelig en stor del af deres hverdag. Under besættelsen ændrede skolen sig ikke rigtigt, fordi Danmark var med i samarbejdsaftalen. Mørklægning. Mørklægning blev allerede indført den 9. april 1940 under 2. verdenskrig. Under 2. verdenskrig skulle alle have mørklægningsgardiner for. Biler og cykler skulle have dækket deres lygter. Rationeringsmærker. Der var mangel på fødevarer, tøj og brændstoffer, da man nu kunne importere varer fra lande, som var kontrolleret af Tyskland. Der var derfor nogle rationeringsmærker. Rationeringsmærker skulle afleveres ved køb af f.eks. mad, for at de ikke løb tør for forsyninger, som blev begrænset på det tidspunkt. Samarbejdspolitikken. Det hele startede den 9. april 1940, da Danmark blev besat. Der valgte danskerne, i stedet for at modarbejde tyskerne og forværre deres situation, kunne de samarbejde. Så samarbejdspolitikken blev lavet. Denne samarbejdspolitik hjalp også danskerne rigtig meget, fordi at Danmark var det besatte land, som mærkede mindst til krigen. Men under krigen var ikke mange danskere tilfredse med samarbejdspolitikken, og der slet ikke modstandsgrupperne. Men det mange ikke vidste var, at modstandsgrupper og andre blev behandlet meget mildere, end hvis besættelsesmagten skulle straffe dem. Samarbejdspolitikken gjorde altså mere godt, end man lige troede. Tyskerne accepterede nemlig den danske selvbestemmelse, hvis danskerne accepterede de tyske vilkår. Så Danmark blev altså et sært tilfælde af de tysk besatte lande. Samarbejdspolitikken kom til at betyde en del for den almindelige danskers hverdag. Hvilke holdninger til besættelsen udviklede sig blandt danskerne? Den dag Danmark blev besat, den 9. april 1940, indgik Danmark i samarbejdspolitikken. Formålet med samarbejdspolitikken var at beskytte det danske samfund i en usikker tid. Ved hjælp af aftalen lykkedes det at skåne Danmark for krigens ødelæggelser. Augustoprøret 1943 indebar et brud med samarbejdslinjen, da almindelige danskere pressede regeringen til at træde tilbage. Samtidig kom en ny magt på banen, modstandsfolkene og Frihedsrådet, hvis budskaber befolkningen nu hellere ville lytte til. Det betød ikke, at hele Danmark gik til modstand imod besættelsesmagten. Modstandens kamp var og blev en sag for de få, der med livet som indsat lavede en sabotageaktion mod tyskerne. Sådan var det indtil befrielsen i maj 1945.